Hjertelig goddag alle sammen og velkommen til. Mit navn er IQ Miller, og endnu en gang skal vi se lidt nærmere på mit ydmyge køkken. I dag skal vi lave noget helt specielt, som jeg ikke nogensinde har prøvet at lave før, men det er noget, jeg altid har været meget fascineret af inde på McDonald's. Det er simpelthen chili cheese tops. Yeah! Men vi skal ikke bare lave normale chili cheese tops. De skal selvfølgelig have et twist af IQ. And you already know what that means. De skal være crisp as... Derfor så er det selvfølgelig en opskrift, jeg selv har fundet på, og vi kommer til at se, om det her det lykkedes. Jeg ved det ikke, men lad os bare get on with it! Vi skal bruge følgende. I dagens anledning har jeg været i Superbrugsen og købe et par forskellige ting. Vi skal blandt andet bruge noget cheddar, man! Og så har jeg taget, for at lave den lidt specielt, så det ikke bare er ren cheddar derinde i, så har jeg taget noget normal pizzaost her, som jeg vil blande med, så vi får sådan lidt to forskellige oste inde i, så det ikke bare bliver totalt weirdo. Så skal vi have noget motherfucking jalapenos. Jalapenos. Så skal vi, det skal frityrestejes, vi skal selvfølgelig bruge noget olie. Extra crisp. Så har jeg valgt at tage lidt tortilla chips. Her laver vi det med cheese, for det skal være extra crisp. Og så skal vi bruge rasp. Og æg. Ikke så meget mere end det. Jeg tror, jeg har givet, det ved jeg ikke, hvad der får her, 100 kroner eller sådan noget. Og der kommer nok til at blive en ordentlig kæmpe stak af runde ostekugler i form af chili cheese tops. Men lad os tage det allerførste skridt. I starter med at tage sådan en faggot her, der kan komme i mikrobølgeovnen, og så... det var ikke godt. Jeg spildte det allerede. Så tager I simpelthen alt det forskellige ost, I nu gerne vil have i. Jeg skal have... Jeg blander det som sagt, og tager en af dem og en af dem her. Okay, der var faktisk mere, end jeg lige havde troet. Nu har jeg lidt for meget cheddar her, tror jeg. Husk at vaske fingre. Nu har vi en skål her fyldt med vores ost, og jeg ved godt, ost det er fucking klamt, og jeg hader også ost. Men når det kommer ind i sådan en kugle der, så er det altså helt okay at spise ost. Men vi starter med at blande de her to ting sammen, og så putter vi det ind i mikrobølgeovnen. Jeg tror lige, jeg giver det lige 45 sekunder i mikrobølgeovnen, for lige at få det lidt smeltet, så det bliver lidt nemmere at lave kugler af det, for vi skal nemlig lave kugler af det her. Så 45 sekunder i mikrobølgeovnen. Woo! Imens osten er i mikrobølgeovnen. Der var jeg lige ved at miste et par tæer. Det må I ikke gøre derhjemme. Hvis I er 12 år gammel, så skal I lige have en mor eller et eller andet til at hjælpe jer med det her. Vi skal have skåret de her jalapenos ud, så de bliver til at få i vores chili cheese tops. Og det gør vi simpelthen ved at starte med at skære alle de her klamme ender af, som der ikke er nogen, der gider spise ud over folk, der sparer rigtig, rigtig meget på pengene. Og det er jo ikke sjovt. Når I har skåret den af, så tager I lige ned langs siden på missen, like so. Flækker lige de her æskekrakser op. Vi skal nemlig have alle kernerne ud af dem her, så start med at skære dem alle sammen op, og så tager I simpelthen bare en ske, og så passer den lige ned i missen her, som fod i hose. Og det skal bare ud. Ud, mand! Ud, mand! Nu har vi som sagt kun tilbage vores jalapenos, uden alle kernerne inde i midten, og de skal så bare skæres i de der små grønne stykker, som I godt kender inden fra selve the place. You already know what it is. Jeg har fået pollenallergi, jeg ved ikke, om jeg lager skor for jalapenos. Der ryger et par stykker på gulvet, men det kan man altså ikke undgå, når man er i køkkenet. Der skal lidt på gulvet. Katten skal også have. Så putter vi vores jalapenos i vores osteblanding her. Og vi putter sgu det hele i. Det skal være flashed. Og så har jeg her en grydeske til lige at røre det sammen med. I blandingen skal vi lige have... Vi skal have lidt rasp i. Jeg putter ikke så meget i, bare lige lidt. For at de kan hænge lidt bedre sammen. Osteblandingen er nu færdig. Den sætter vi til side. Osteblandingen ryger lige i fryseren i 5-10 minutter for lige at gøre den ekstra hård, når vi skal til at lave kugler. Nu skal vi have lavet den blanding, som vores ost skal svøbes ind i. Altså det der dej, som sidder udenom chili cheese toppen. Og det er simpelthen bare tortilla chips og rasp i det her tilfælde. Jeg ved godt, normalt så skal man ikke knuse chips. Men den her gang skal vi faktisk have knust dem fuldstændig. Sådan er chips over det hele. Nice. Det smager godt for mig. Jeg har taget halvdelen af posen her cirka, og dem knuser jeg simpelthen med en ske. Når chipsene er ved at være knust, så er det blevet til noget smulder her. Så putter vi simpelthen... Hvor meget skal vi tage? En god smule rasp i. Og lige blander det. Så er mixen færdig, og den er blandet sammen nu med raspen, og det er noget dejligt smesse. Godt nok alt sammen. Nu er osten i fryseren. Vores crumb er færdig. Vores crisp crumb med chips og rasp. Så nu venter vi bare lige, jeg venter nok en halv time på lige at tage det op af fryseren, og så begynder vi at lave kugler, når vi kommer tilbage. Nu har jeg lige taget vores ostemix her op af fryseren. Jeg tror, det har været dernede i kvarter eller 10 minutter kvarter eller sådan noget. Og det er umiddelbart til at være sådan noget, jeg kan lave små kugler af nu. Så nu vil jeg simpelthen begynde at trille alt det her om til kugler, inden vi tager det næste skridt. Går det klamt. Jeg er normalt ikke mand for at røbe ost, men for the sake of the chili cheese tops, vil jeg dog i dag
godt nok røre ved osten. Og ja, man får nogle rigtig klamme ostefingre, og man kommer sikkert også til at stinke af helvedes til, men that's it. Så nogle små kugler her, man kan selvfølgelig lave dem efter hvad størrelse man selv synes, man kunne finde på at spise. Det kommer selvfølgelig an på, hvor stor en ostegnaskende menneskeart man nu er. Det er ganske simpelt. Det er ganske simpelt. Man skal være hurtig med kuglerne. Er der nogen derhjemme, der sidder og finder på kuglejokes nu, som I kan bruge? Du rører ved kuglerne. Kan du lige, når du rører kuglerne, IQ? Ja, det gør godt. Åh, jeg kan lave to gange nu. Se her, jeg kan lave to gange. Det går lidt hurtigere faktisk at få noget i små kugler. Og som I kan se, det begynder faktisk at ligne en chili cheese tops indmad her. Så jeg tror, vi er på rette spor. Så er alle kuglerne rullet. Jeg ved godt, den her den ikke passer sindssygt godt til madlavning. Men så er alle kuglerne rullet. Her er omkring 7 poser chili cheese tops, vil jeg tro. Ja, cirka. Dem her vil jeg nu putte i fryseren i 5-10 minutter for lige at gøre dem ekstra hårde. Også sådan, når de skal til at frityrestege, så de ikke... At de ikke smelter ud og smelter i stykker, så den rent faktisk bliver ind i kuglen. Så 5 minutter i fryseren. Imens det lige er i fryseren, så vil jeg lige slå 2 æg ud her, som vi skal bruge til panering. Og imens vil jeg starte frityren op, så den er dejlig fucking varm, når vi skal til i gang. Og det er simpelthen bare noget majs, restolie, det whatever. Jeg har bare taget et eller andet random olie. Tænd blusset på en meget høj styrke. Og så skal det bare i en lille... Jeg bruger sådan en her. Du kan også bruge det i en pande. Hvis I har en frityr... der slog jeg hovedet ind i den der. Hvis I har en frityr, steger tingelingling, så kan I også bruge tingeling i den. Hele olien har jeg puttet her i nu. Imens det står varmere, så vil jeg slå 2 æg ud her til panering. Og skal vi se, om I kan gøre det uden nogen skralder. Æggene piskes med en piskerise eller en gaffel. Gaffel. Der står. Så er kuglerne tilbage på bordet. Haha, no pun intended. De er ved at være lidt hårde nu, og de ser ud til, at de er klar til at ryge i æggen. Og så over i vores Dorito restblanding her, så vi kan få lavet en god crumb. En god crumb. Crisp crumb. The one that crisp. Motherfucking crumb. Jo, det er din nød. Og det foregår simpelthen således. Derfra og herover i. In the crumb. Og vi giver den 2 gange, ellers så bliver lavet sikkert ikke stor nok, kunne jeg forestille mig, til vores Fabricius. Og tilbage står vi nu med en kugle, den kan I ikke se, men den ser sådan der ud. Kan I se den? Nej. Jeg zoomer ind lidt senere. Jeg kan se, at jeg har ikke nok æg. Det er noget pis. Men det ved I så. I ved så, at I skal have 3 æg. I hvert fald, når I går i gang med det her. Nu har vi her, hvad der egentlig skulle blive til vores chili cheese tops, det er de her kugler her. Jeg ved ikke helt, om nogen af dem kommer til at springe, for jeg har ikke været fucking omhyggelig med at få det dækket sådan lige. Så det kan godt være, at nogen af dem de kommer til at springe. Men vi prøver at putte dem i frityren, og så ser vi, hvad der sker. Altså, det skal sgu nok... Flækkede. Nu er vores frityre voldsomt varm. Og derfor, så kan vi godt begynde at lægge vores chili cheese tops i. Jeg gør det, jeg lægger den på sådan en ske her, og så ser vi, hvad der sker. Det skal lige skrues op. Jeg kommer til at skrue ned. Det er noget fuck, for det skal være varmere end det. Så er jeg tilbage. Nu er det ved at være fucking varmt, og nu skulle det gerne se lidt anderledes ud, når vi putter den her i. Det gør det sådan set ikke. Hvad sker der? Jeg begynder altså bare at smide min nu, fordi at, jeg har ikke hele dagen. Jeg er en travl mand. I med kuglerne. Så er den første batch simpelthen i gang hernede. I kan lige prøve at se her. Rips, for lige den her kamera hernede. Se her, det ser umiddelbart sådan her ud. Den første batch er hernede i, der er vel 7 stykker deri. Resten ligger her. Her er flækken. Og her er misen. Misen skal deri. Jeg ved ikke, hvor lang tid det skal have faktisk. Altså, hvad skal vi sige? Gefühlen? Hvad tror I? Hvad tror I? I kan ikke svare. Hvad med 5 minutter? 10 minutter? Jeg ved det ikke! Vi kigger lige om lidt. 5 minutter. Jeg ved det sgu ikke. Jeg kigger lidt på dem senere. Okay, der er gået 2 minutter nu. Nu er de altså ved at færdige, kan jeg se. Så jeg begynder at tage nogle af dem ud. Sådan her ser de første simpelthen ud. Og det ligner sæt med chili cheese tops. Jeg kan mærke, at de er crisp. Nogle af dem er sprunget lidt. Men faktisk ikke så meget, at det gør noget. Og det er mit allerførste forsøg på at lave chili cheese tops, det her. Og det er... ja, så jeg vil sige, at jeg er okay tilfreds. Fuck, man. Er det sygt, de ser smadret ud, dem her. Overexcited, ja, jeg ved det godt, men fuck, hvor det sindssygt. For en chili cheese top loving boy, som this boy boy right here, oi boy. This is what you want. Look at that. Look at that miss. Look at that miss. Crisp, jeg kan prøve at trykke lidt på den. Det går ikke. Det er godt, det ikke går, for det skal det helst ikke. Det skal ikke knække. Så er vi tilbage igen alle sammen. Nej, hvad har han lavet? Simpelthen, alle sammen, de færdige chili cheese tops er her.
De er crisp, altså motherfucker. Og jeg vil nu prøve at tage den første bid. Ligner chili cheese tops. Smager også fucking godt. Mm. Hvis det er, at I skal komme længere hen ad mod chili cheese tops, så skal I nok lade være med at bruge chips i jeres mix, og så bare bruge rasp i stedet for, så to lag rasp. Fordi det giver en lidt mere, det giver lidt mere crisp. Men I ved også godt, Papa Iku, han skal have det crisp. Han skal have det crisp. Og de her, de er sgu crisp. Mm. For lige at komplimentere, har jeg selvfølgelig købt en lille sasse dip. Og så vil jeg ellers bare gå i gang, men jeg bliver ved med at snakke med mad i munden. Det smager fandme godt. Det smager ikke helt ligesom McDonald's, men hold kæft, hvor det smager godt. Det var heller ikke meningen, at vi skulle prøve at få McDonald's smag. Hvad fuck er de laver? Det her, det er Iku's køkken. My kitchen. Mm. My food. Og jeg er i hvert fald rigtig glad for de her. Hvis I skal lave dem her en dag, det kunne jo være, at I har lyst til at lave dem som en eller anden snack til et måltid eller et eller andet. I kan jo selv vælge, hvad I gerne vil have. I kan lave rød peber i stedet for jalapenos. I kan putte mindre jalapenos i, hvis I ikke får meget til den stærke smag. Men det giver sådan en god chili. Forresten, lad være med at røre jer selv i ansigtet, når jeg skår de der jalapenos. Det gjorde jeg før, det har fucking svidet op i min vandlige side. Men ja, det var det, hvad jeg havde for i dag. Husk at abonnere på kanalen, hvis det er. Vi skal have flere madlavningsvideoer, der kommer cirka en hver måned, går ud fra. Og så er der vist ikke andet end at sige en... Tusind tak, fordi I så med!